Der er kommet en ny metro. Hey. Har I kørt med en ny metro? Ja, jeg har kørt med en ny metro. Fuck, den er fuldstændig ligesom den gamle. Fuldstændig. Det er mere det gode. Mere det gode. Fordi så er de andre byer, Odense og Aarhus, de er så blevet spist af med en såkaldt letbane. Og det er sådan en fattigmandsmetro, man har givet den. Jeg har kørt med letbanen i Aarhus, og det er ligesom at køre i bus. Og det ved jeg, fordi bussen kører parallelt med i samme hastighed, så man kan vinke til dem ind i bussen. Det er også samme chauffør, når han har drejet den ene, så hopper han lige over og drejer den anden også. Og det er jo... Problemet med letbanen, det er, at der er en afgørende forskel, der gør, at en letbane aldrig bliver en metro. Og det er, at letbanen kører over jorden og skal holde for rødt. Metroen kører under jorden og skal ikke holde for rødt. Fordi inden man lavede metroen, der lavede man nogle udgravninger, der viste, at der ikke er nogen lyskryds ned under jorden. Smart! Og letbanen, det er jo bare, det er jo en sporvogn. Det er en sporvogn, en letbane. Det er en sporvogn. Og sporvognen, den udgik i Danmark i 1972, da den blev udkonkurreret af bussen. Og så er man... Nu kalder man den så bare en letbane. En letbane. Letbane. Altid pas på, når der indgår et positivt tillægsord som en del af et ord. Altid være på vagt. Ikke? Det dækker over noget. Letbane. Nem idé. Den, ja. Letbane. Letbane, nem idé, den demokratiske republik Kongo. Det er en meget god tommelfingerregel. Hvis ordet demokrati indgår i et landenavn, så er det diktatur. DDR, Deutsche Demokratische Republik. Nicht. Überhaupt nicht. Nordkorea, det er ret vildt med Nordkorea. Nordkorea hedder officielt den demokratiske folkerepublik Korea. Alle ord i det landenavn er forkerte. Med undtagelse af den. Ja, generelt er det galt med landenavn. Ikke? For eksempel Folkerepublikken Kina. Ikke? Et mere korrekt navn havde været Folkemordsrepublikken Kina. Ja, det er, der er nogle gange folk, der burer. Og det er Huawei-ejerne, som er rasende over, at man kritiserer den fine republik. Huawei.